Godmorgen og velkommen til vloggen. Som I så, så er der kæmpe regnvejr lige før. Det er allerede gået over igen. Men det har så resulteret i, at min net er gået. Fedt, fedt, fedt. Nå, men det gik så, at min net det er gået, så nu skal jeg prøve at tænde og slukke det. Jeg skal ligesom lægge en vlog op her om mindre end en time. Så jeg er lidt på røven lige nu. Det var altså det der tårnvejr var så vildt. Der var bare en bilalarm, der begyndte at... Der gik i gang og alt muligt. Rimelig nøjeren. Men lige nu der ser det ikke ud til, at det overhovedet regner. Det er rimelig kogeren. Men nu prøver vi at se, om vi kan få gang i nettet. Ønsker du hjælp til din? Stilles igennem til første ledige medarbejder. Da vi har ekstraordinært travlt i øjeblikket, kan ventetiden være mere end 20 minutter. 20 minutter, mand! Så ansæt dog nogen for helvede lortefirma. For jer, der så med i går, så startede jeg kameraet, og så virkede med det samme her i dag på første forsøg. Så jeg der ikke så med i går, så fatter jeg ikke en skid af det. Men jeg skal aflevere den her til en kammerat. Og så for guds skyld, se vloggen fra i går. Følg dog med for helvede. Så vil jeg køre mere fra dig. Woohoo! Nå, vi kørte lige i power, fordi jeg skal have et nyt fjernsyn. Så jeg vil lige se, om de har noget derinde, som man kan bruge. Så det er power-tid! Jeg er kommet til at købe et alt for stort fjernsyn. Så kører vi her, og jeg holder fast i fjernsynet, for at være sikker på, at det ikke flyver ud af bagenden. Har vi smækket klappen ordentligt i? Nej. Vi kører sikkert. Vi har det. Nej, det har vi ikke. Der er lidt forskel at gå fra 32 top over til 55. Bare lidt. Klokken den er 7:30. Jeg er færdig med at redigere i dag. Nu skal vi ned og finde aftensmad. Men fordi vi er sådan nogle strandspasser, så kan vi bare chips og dip, og så er det vores aftensmad. Så nu har vi fået noget krudtpapir, og vi har fået nogle chips og noget dip, og jeg ved hvad, der er ikke et øje tørt. Så nu skal vi bare op og se Prison Break. Og i dag, der ser vi det helt færdigt. I godt, Louise? Det har vi da også gjort alle de andre gange. Jamen, vi ser hele sidste sæson færdig. Jeg ved ikke, hvor langt vi er. Vi er nået 2 afsnit ind, så det er... Der er lige et par timer. Det når vi nok ikke. Nu er klokken 23:49, og jeg vil hoppe i seng. Vi har set Prison Break hele aftenen. Og vi har nået at se 4-5 afsnit. Og 4, tror jeg, er fandme godt smadret, for de var cirka en time, så vidt jeg ved. Så jeg skal ellers putte sove nu, og så i morgen, så burde jeg få mit stativ til det lys, jeg har købt nu her, så det kan komme op. Og så kan jeg prøve at vise jer min computer og stå, hvordan det er sat op med det kigge på i morgen. Og så burde jeg måske også få et rimelig sindssygt pakke i morgen, men det ser vi på der. Tak fordi I så med. Husk at se med i morgen. Husk at like, abonnere, tryk på den lille tryk på den lille klokke, så I får besked, når jeg lægger videoen op. Så ja, husk at se med i hvert fald. Vi ses i morgen. Hej hej.